kampen sat i gang. Og Brøndby, der prøver at komme hurtigt op i den anden ende. Mujuan får i sin første duel. Kæmpe. Og meget interessant også, vi hørte Thomas Thomas på anden kampen. I forhold til taktiske for Randers. Valles prøver hen på tværs, og Mujuan får! Forbi Patrick Holmgren! Og så skal der lov for, at de to nye, også i deres hjemmebanedebut, får vist, at de er noget værd for Brøndby i første omgang. Prøv lige at se den der lille dæmpning der med hovedet. Og det er det, Nia skal ind i kasten. Og det er derfra, han laver de fleste af sine mål, nu må du an på. Og det er derfra, Brøndby har savnet mål, før han kom til. Fiskovne. Kan man godt sende afsted. Udsiderne, som her. Hedlund beder om en skot baglæns. Får den der. Simon Hedlund kan godt afslutte. Halvklaring af Karlgren. Hente mod Ego. Afslutning på ham, en ny redning her, Thomas Mikkelsen. To afslutninger inden for 30 sekunder af Marvin Ego, men 39-årig Thomas Mikkelsen. Og det se fra kort hold der. Bum, højhånd. Det er fremragende. Det er reservemålmanden, der viser høj klasse. En god reserve. Kan hente. Et nyt godt indlægger. Den der er styret over. I den ene side af målet, og en udligning til Randers. Undervurderer han den, eller ser han den sent? Ja, men han når ikke lige at få flyttet fødderne ordentligt. Thomas Mikkelsen tager lige det lille mellemhop, det han når ikke at få sat af. Kan godt se åbningen til højre, hvor Gammelby er sat i fart. Gammelby, Vas. Der prøver han der over mod Vandes. Hey. En fremragende! En fremragende Brøndby scoring til 2-1. Og Nikolaj Vandes, der har haft sin udfordringer her i anden halvleg med at sparke helt forbi bolden. Det er høj klasse. Så skal den ekspederes ind, og den er ikke så nem at hætte ind, men det gør han med stor selvfølgelighed. Men hold op for et indlæg. Så har vi fået forrygende sidste 10 minutter. Godt spillet af Kvistgården, det her. Filipper til Oskar Svartau ned mod Karlgren. Svartau, den går ikke forbi den svenske keeper. Kommer godt ud og får lukket. Det ikke står for lavt nu her. Det bliver farligt. Det er farligt, en rigtig farlig. Thomas Mikkelsen kommer ud. Og så en afslutning, og det går i mål! Hvor er det vildt banket ind, Lebjørn Kaplin! Et vanvittigt mål, der giver Randers det ene point til allersidst. Hvor er det vildt, han rammer den på den måde. Indlægget er det Radosevic, der lige får hættet til den. Frisbakker der ikke. Den der afslutning, det er en vanvittig afslutning, det er jeg nødt til at sige. Ja, den er hård. Den er hård. Jeg siger, der virker mine varekundskaber ikke mere til, at så tror jeg rent faktisk, at man skal blæse. Ja, hvis målmanden er sat ud af spillet. Ja, men han rejser sig op der. Kan ikke nå den. Og en flotter mål her, Morten Krog. Men du kan godt se, der har været diskussion i varevognen. Her er det sidste fløjt. Og pibekoncert fra Brøndby-fanser. Det er jo ikke noget mod Brøndby-spillerne, men det er mod dommer Morten Krog, der, som de mener, burde have gjort anderledes her omkring mål.